var skiferien startet. Næsten. Ja. Klart. Es ist nur die Name. Ja, ja, ein bisschen, weil es in das... Klart, Michelle. Så har vi de to gamle, der slapper af, mens ungerne lige kører sig. Hvad så? Smager det godt? Hvad med dig, Oliver? Kan du godt lide den der toast der? Det er noget, der duer. Det er en rugbrød. Ja, okay. Klamt. Skål så da. Skål. I alt muligt her på solterrassen. Ja, wenn wir twisten auf den Pisten, schauen uns die Hasen an. Ja, wer im Rhythmus wählen kann, der ist beliebt bei jedermann. Ja, wenn wir twisten auf den Pisten, ist der Winter wunderschön. Da kann die Skisaison bis in den Sommer gehen. Und auf geht's! Und auf dem Snowboard, meinem Snowboard, geht der Twist so richtig los. In tollen Schwüngen, klein und groß, da fühlt der Mensch sich ganz famos. Ob in der Halfpipe auf der Piste, ob im Gasthaus irgendwo, am Ende sitzt du stolz und froh auf deinem Po. 1, 2, 3! Så lad tyngdekraften hjælpe dig. Nej, ikke så meget på ski. tage en tur mere, ikke? Der er ikke meget skidt, der er lukket.
re-rotate drama circles. De er binding gale, vel? Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, bliv ved. Lad mig se lidt sved på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger, for vi high. For mange mennesker, der danser og fester. Mig og hende danser tættere. Bassen pumper, mangler luft. Jeg rører hende, slæber, skrider videre. Sommernætter, hun tager med mig. Det er lige så højt uden for sider. Drøber, varmen trykker. Hvor går vi hen? Der er ikke det vi kan. Vi bader i et springvand, vådt tøj. Jeg kan mærke hendes krop. Det gør mig høj, det kan ikke blive mere højt. Vandet fordamper på vores hud. Svedige tanker, vi tager videre ud i natten. Kigger på hinanden, hjertet banker, stopper op. Ingen andre, jeg ved ikke hvor vi er, men det er kun os nu, der kun os to. Natten er vores nu. Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, bliv ved. Lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger, for vi high. Lad mig se dig gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig se dig gå op og ned. Kom nu, bliv ved. Lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger, for vi high. Damn, det er så hot. Lad mig se dig smide de hænder. Bounce med os, jeg ved, at de hot. Bounce med os, jeg ved, at de hot. Vi ved, du vil have. Halfway through the night, I wake up in a dream. Echoes in my head make every whisper turn into a scream. I dreamed I could fly out in the blue over this town, following you over the trees, subways and cars. I try to find out who you really are. In the middle of the night,
Ja. Hej Oliver. Jamen, vi kommer og samler op nede ved Hornbåden så. Lige der, hvor man drejer rundt om 90 grader rundt om hjørnet der. Halløj. Så kan vi lige nå en tur mere her, og så samler vi bæret op nede ved Hornbåden. Jeg fik dig, skat. Jeg fik dig.